Ubersense-appen kan bruges til flere ting. Du kan blandt andet optage, afspille og sammenligne videoer. Jeg vil her vise en video med et Monkey Vault med en instruktionsvideo, så jeg trykker play. Nederst til venstre der kan vi se, der står en 8. del. Det indikerer hastigheden på videoen. Jeg kan vælge forskellige hastigheder at afspille den i. 1 til 1, det vil være normal hastighed. Jeg kan også vælge andre hastigheder. Til sidst kan jeg også vælge den her nederst på skærmen til at finde lige nøjagtigt det her frame, jeg gerne vil have. Ved bare at dreje på den. Jeg kan også sammenligne videoer. Det gør jeg heroppe til højre ved at vælge sammenligne videoer ved siden til højre for mikrofonen og trykker på Compare to your videos. Jeg har fundet en video med en fyr fra nettet, som jeg gerne vil sammenligne med. Og nu finder jeg det punkt på hans video, som jeg synes er interessant, nemlig der, hvor han slipper jorden, og det samme punkt på den anden video. Og jeg kan nu trykke afspil, og de bliver afspillet samtidig ved den samme hastighed. Til sidst kan man vælge, om man vil gemme videoen eller ej.